Han er lidt langt ude. Han kommer. Kommer lige så stille der i hullet. Jeg er i dag på duejagt, som er en af de jagtformer, jeg holder allermest af. Og det vil jeg gerne fortælle jer lidt om, fordi det er ikke helt så nemt, som det ser ud til på YouTube, når man først kommer herud. Jeg hedder Morten Sand Knudsen. Jeg er HR-konsulent, og når jeg ikke arbejder som det, så er jeg på jagt. Duejagt er interessant for nyjæger og jæger det hele taget, fordi det er en jagtform, der stiller rigtig store krav til ens jagtfaglige kunde. Man skal kunne skyde fornuftigt i forhold til, hvordan duerne kommer, og i og med det jo er vilde fugle, så flyver de vildt. Og herude, hvor jeg går på duejagt, der siger vi, at hvis man først kan skyde duerne, så kan man skyde alle andre fugle også, fordi at de flyver så uforudsigeligt, når man først har bevæget sig i forhold til dem. Det er sådan en jagtform, hvor man sidder ude i terrænet og har kigget på forhånd, hvor er det, duerne flyver hen. Når man så kommer ud på området, som vi er i dag, jamen så lægger man sin lokker ud og gør klar til jagten, og så kommer duerne ellers trækkende ind over en, hvis man har sat sig det rigtige sted. Undervejs kan der så ske det, at trækket skifter, så man bliver nødt til at gå hen og se et andet sted. Så en af de vigtigste ting, når man er ude som duejæger, det er at holde øje med, hvor er det vinden er, hvor er det fuglene trækker hen, og så flytte sig efter det, fordi det vil de gøre i løbet af en dag. Sådan en dag som i dag, der har vi typisk siddet 2-3-4 steder, hvor at vi så har skudt lidt fugle, og så holdt øje med, hvor de har flyttet trækket hen. Duejagt er jo jagt på vilde fugle, og det er ude i naturen, så det betyder, at de andre elementer, som også gælder i alle andre jagter, også er med her, nemlig vejret. Og en vigtig ting ved vejret er, at der skal være vind. Fugle flyver kun for alvor, når det er, der er vind. Så en smule vind skal der til. Grej er der jo også en masse af, og noget af det grej, man kan få, er jo lokkeduer. Og de kommer meget forskelligt. Der er nogle helt klassiske plastik, nogen, og der er nogle med flok. Jeg bruger lidt en blanding. Jeg har ikke bedre resultater med det ene eller det andet. Så jeg tænker umiddelbart, at man kan gå efter det, som virker fornuftigt for en. Duekarruseller er en anden ting. Man kan fint klare sig med mindre grej end det her, men det er meget fint at have noget, der bevæger sig, fordi som man kan se, så de her karruseller, de bevæger sig en lille smule, og det giver en lille smule bevægelse herude, og det er rigtig, rigtig godt, fordi så vil duerne gerne ind og se, hvad der sker. Skjulet er et andet element, som er vigtigt på duejagt. Vi har her med faste skjul at gøre, som står herude hele året, og de er lagt ind i kamonet. Man kan også lave bevægelige skjul, forstået på den måde, at man kan gå ud i terrænet og så sætte et camouflagenet op et sted, og så flytte det til et andet sted, hvis trækket skifter hen ad vejen. Til tider kan man så godt være i en situation, hvor det med at have camotøj faktisk er nok. Så hvis man sidder stille og sidder med skygge, så kan man faktisk godt få duerne til at komme ind i hovedet på en, bare man sidder helt stille og er i det mørke. Når man så sidder inde i det skjul, jamen, så kan man sige lidt firkantet, at der er det vigtigt, at man er klar. Så man skal ikke sidde og bevæge sig alt for meget rundt. Man skal kigge efter fuglene, og det lyder jo relativt simpelt, det ved jeg godt. Men når du sidder på duejagt, så sidder du hele tiden og kigger rigtig langt ud. Måske 300-400 meter efter, hvor duerne kommer. Og inden for ja, 200 meter, der kan duerne altså godt se dig og se dine bevægelser. Så hvis du sidder roligt i dit skjul, jamen, så er det lidt et spørgsmål om, hvem der ser hinanden først, fordi duerne de reagerer altså på det. Et særligt element ved duejagt er jo selvfølgelig skydningen. Det bliver tit nogle lidt halvlange skud, fordi det er vilde fugle, så de flyver lige så snart de har chancen for det, væk fra en, klart nok, så det ikke skal skydes, det er klart. Og det gør jo, at de skud skal man afvikle hurtigt, men man skal også afvikle dem beslutsomt. Så man skal ligesom træde ind i skuddet og vilde det, fordi så har man større chancer for at få den fugl, man er ude efter. Du som nyjæger kan få enormt meget ud af at gå på duejagt. Det giver rigtig god træning, det giver gode skills, og du får noget at tale om med alle dem, du kender, der går på jagt også. Det kan også give anledning til, at andre gerne vil med dig på jagt, og du kan tage dem med på jagt på andre trækjagtformer end bare duejagt, f.eks. andejagt, eller kravejagt, eller gåsejagt. Og de ting, som du lærer igennem duejagten, det kan du bruge i alle de andre jagtformer. Det var godt! Kom den over til dig! Jeg er selv blevet en meget, meget dygtigere jæger af at gå på duejagt,
Og i dag har vi været på jagt i den her eftermiddag og skudt 30 duer, to mand, og det er altså en fantastisk måde at afslutte en dag på.